drikker tager aldrig kom til en kop kaffe. Nå, du er blevet rask. Ja, det er Bolette, det er Lone. Goddag. Hvad? Ja, du må vel ikke danse endnu? Ja, jo, lægen har netop sagt til Lone, at hun skal bruge benet. Ja. Ham sagde Erik, de andre venter på os. Ja, jamen, jeg kommer nu. Nå, jamen, så farvel. Ja, vi ses jo. Farvel. Det var dog et simpelt pigebarn.